Alt for ham er Oswald Chambers. 24. maj. Håbløshedens fod. Johannes skriver, og da jeg så ham, fandt jeg ned for hans fødder som død. Åbenbaringen 1.17 Det kan være, at du, som apostlen Johannes, kender Jesus inderligt, men pludselig viser han sig uden noget som helst kendt træk og det eneste, du kan gøre, er at falde ned for hans fødder som død. Der er tider, da Gud ikke kan åbenbare sig på andre måder end i sin majestæt. Det er forfærdeligheden i synet, som bringer det håbløshedens fod. Skal du nogensinde blive rejst op igen, må det blive ved Guds hånd. Han lagde sin højre hånd på mig. Midt i forfærdelsen føler du en berøring, og du ved, at det er Jesu Kristi højre hånd. Ikke underkuglens eller i eller afstraffelsens højre hånd, men den evige fader, faders højre hånd. Når som helst hans hånd er lagt på dig, er det en usigelig, usigelig fred og trøst. Følelsen af, at vi hernede er de evige arme fuld af støtte, trøst og styrke. Når du føler hans berøring, kan intet mere kaste dig ud i frygt igen. Midt i hele sin himmelske herlighed kommer Jesus for at tale til en ubetydelig disciple og for at sige frygt ikke. Hans mildhed er uudsigelig vidunderlig. Kender jeg ham således? eller sådan. Læg mærke til nogle af de ting, som fremkalder frem, frem håbløshed. Det er håbløshed uden fryd, Der, er håbløshed uden fryd, uden udsyn, uden håb om noget bedre. Håbløshedens fryd, kommer, når jeg ved, at vi, at, at vi at, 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 I, at i mig, det vil sige at i mit kød, bor der intet godt. Jeg glæder mig over at vide, at der er noget i mig, som må falde næsegrus til jorden for Gud, når han åbenbarer sig selv. Og over at vide, at hvis jeg nogensinde skal blive rejst op igen, må det blive ved Guds hånd. Gud kan intet gøre for mig. Før jeg kommer helt ud til grænsen, er det jo er det muligt.